i livet. Nu viser en undersøgelse, at vi som samfund bruger 2,8 milliarder kroner på voksne, der har lidelsen om året, vel at mærke. Men i Slagelse, ja, der er man gået nye veje for at hjælpe. Det gav et udfald i kroppen. Ja. Jeg fik pulsen op, og jeg fik varmen. Thomas Jensen er til undervisning for ADHD-ramte på voksenuddannelsen i Slagelse. Han fortæller om en voldsom oplevelse fra weekenden. Og det er der, hvor du bliver vred og flov. Ja. Thomas Jensen var havnet i en stillezone i toget. En stor udfordring med ADHD. Vi kørte fra Sorø station, og der blev jeg godt nok rastløs. Thomas Jensen er 30 år og fik konstateret ADHD for 5 år siden. En lidelse, der blandt andet viser sig ved opmærksomhedsforstyrrelser og hyperaktivitet. Det gider man jo heller ikke, så vil man hellere bare blive det i sig. Her på centret mødes han hver uge med ligesindede for at få undervisning og gode råd til livet med ADHD. Et liv, som en ny rapport for første gang har sat kroner og øre på. Det er noget, der fylder ganske meget. Rockwool-fonden har sammenlignet næsten 20.000 voksne med ADHD med deres søskende, som ikke har ADHD. Resultatet viser, at de ADHD-ramte i gennemsnit tjener 4.000 kroner mindre hver måned, oftere rammes af ledighed, har flere psykiske problemer, er dobbelt så kriminelle og dobbelt så ofte ender på sygehuset. Har man ADHD, så klarer man sig dårligere på alle områder. Det er jo et tydeligt tegn på, at det er ADHD'en, der betyder noget. Som arbejdsløs kan Thomas Jensen godt se sig selv i statistikken. Fordi inden jeg fik diagnosen, der har jeg da også været ude i misbrug og kriminalitet. Og blev smidt ud af skoler. Her på kurset lærer han at tøjle de følelser, der før har givet ham problemer, blandt andet ved hjælp af en app til telefonen. Det hjælper mig blandt andet med at kunne identificere min følelse lidt bedre. Hver dag får en karakter, og dagens op- og nedtur bliver noteret. Det var en fredag den 8. august. Jeg kunne ikke overskue oprydning. I gruppen bliver situationerne vendt, så kursisterne lærer at tage magten over følelserne. Så der kommer rigtig mange nuancer på, og Thomas han udvikler sig hele tiden, kan jeg se. Og det bliver ikke bare ved snakken. På projektets første hold med 25 ADHD-ramte blev halvdelen hjulpet i arbejde eller i praktik. Og vreden blev mindre. Det er også Thomas Jensens drøm. Han vil være anlægsgartner. Bliver man tosset, så kan man kaste riven af helvede til, ikke? Også, og så kan lige gå en tur og komme tilbage, fordi man er udenfor. Og kurset for voksne med ADHD i Slagelse varer i et halvt år. Håbet er, at det tilbud kan blive permanent.